Jeg ser det største potentiale for kulturelle institutioners påvirkning, det er netop i det her talk the walk, altså at vi skal ikke bare skabe forandring ved at handle, men også fortælle om de handlinger, vi har gjort. Så det her med, at kulturinstitutionerne kan være inspiratorer for publikum og for de brugere, der er. Det største potentiale, som er i kunst og kulturen, det er, at vi kan fungere som en brobygger og en katalysator. Vi har værktøj og metoder for at få mere værdi, når vi på en måde tænker uden for boksen.